Opgave 9. Jeg vil vise jer, hvordan man tegner en trapez, og det gør man ved at bruge funktionen linjestykke med given længde, og den skal sættes til 8. Derefter så vil jeg så bruge den funktion, der hedder vinkel med given størrelse, og så trykker man på A og på B, og der skal den sættes til 50. Og så tegner jeg et linjestykke. Et linjestykke. Derefter så bruger jeg funktionen linjestykke med given længde og sætter den til 2,5. Og får den til at stå nogenlunde lige, og derefter så bruger jeg så funktionen linjestykke med given længde igen og sætter den til 6. Og så sletter jeg lige den der. Og så tegner jeg så et linjestykke op til punkt E fra B. Og så har jeg så tegnet vores trapez, og så i opgaven så står der, at man skal beregne arealet, og før jeg kan beregne arealet, så skal jeg først tegne et polygon rundt om, ja, så den kan udregne arealet for mig. Og derefter så bruger jeg så den, der hedder funktion, der hedder areal, og så trykker jeg på den, og så har den så regnet ud, at mit areal det er 17,5. Jeg skal lave opgave 10, og for at starte opgaven, så sætter jeg et punkt. Og så vælger jeg et linjestykke. Og så skal jeg lave en cirkel, og jeg bruger den her cirkel ud fra centrum og punkt. Nu har jeg min radius, som er på 3, og jeg har min cirkel nu, og så skal jeg finde arealet. Og for at finde arealet, så trykker jeg på areal, og trykker på stregen. Og så her kan man se, at arealet er 28,27. Jeg skal også finde omkredsen, og det er der også en funktion, men den hedder længde. Og så trykker jeg, og der står, at den er 18,85. Min opgave lød: i en ligesidet trekant er alle sider lige lange. Tegn sådan en trekant. Kan du sige noget om vinklerne? Så jeg går ind og vælger den, der hedder regulær polygon. Laver de 3 punkter, jeg skal bruge. Så kommer der en regulær polygon. For at vide, at det er en ligesidet trekant, skal alle siderne være lige lange. Så jeg går ind og vælger værktøjet, der hedder længde. Så viser den siden af 3,46. Tjekker om den her også er. Den er også 3,46. Den her er også 3,46. Så alle siderne er lige lange. Derfor er det en ligesidet trekant. Så skal jeg sige noget om vinklerne. Jeg går ind og vælger det værktøj, der hedder vinkel. Så finder jeg vinklerne på trekanten. Alle vinkler er 60 grader. Og derfor der kan jeg sige, at i en ligesidet trekant er alle vinklerne lige store, og da vinklerne er under 90 grader, altså de 60 grader, så er det spidse vinkler. Derfor er i en ligesidet trekant, der er alle vinklerne lige store, og alle vinkler er spidse. I opgave 17 skal der tegnes en regulær sekskant, og derfor kan vi benytte os af funktionen i GeoGebra, der hedder regulær polygon. Vi indsætter et par punkter og trykker 6. Har vi en fin polygon. Så indtegner vi diagonalerne. Fra E til B er 1, A til D er 2, F til C er 3, A til C er 4, F til B er 5, A til E er 6, D til F er 7, D til B er 8,
og c til e er 9.